Yes, okay. Med der skal vi bevise, at den fantastiske funktion f af x plus k er stamfunktion for alt det. At det gælder for alle stamfunktioner. Og derfor så bruger vi gx minus fx, fordi, jamen hvis du minus noget med sig selv, så giver det noget nyt. Så vi starter med at differentiere det. Så får vi g mærke af x. Er selvfølgelig stor G minus stor F mærke af x. Nå, når vi så differentierer det, så får vi lille f minus lille f. Altså lille fx minus lille fx. Og når du minus noget med sig selv, så giver det 0. Dermed kan vi bevise, at gx og fx, og gx er selvfølgelig bare en vilkårlig stamfunktion, er nøjagtigt det samme. Hvilket vi kan bruge til at finde ud af, at vi kan bruge til, når vi så skal finde stamfunktionen, så er gx minus fx, det er lille k, fordi k er det manglende i vores fantastiske stamfunktion. Derfor, så når vi flytter fx over på den anden side af lignertegnet, altså vi plusser gf med fx, og vi plusser k med fx, så får vi gx er lige med